Jeg hedder Pille Jonassen. Jeg er født døv. Jeg har tre hørende børn, og jeg bor i Kolding. Jeg arbejder her i Vamdrup ved Dansk Autologik. I kan se mit navn her. Kasper Gård skaffede mig en praktikplads her ved Dansk Autologik. Jeg tænkte godt nok, kan vide, hvordan det går, men jeg tænkte pyt og sagde ja. Jeg fik en måneds praktik, kom til samtale, og vi blev enige. Senere, da de fandt ud af, at det fungerede fint, selvom jeg var døv, blev det forlænget yderligere 2 måneder, så jeg fik i alt 3 måneders praktik. Bagefter blev jeg fastansat, og jeg er glad for, at jeg ikke længere er arbejdsløs. Jeg hjælper chaufførerne. Jeg får en liste med de biler, jeg skal rundt og finde, og så afleverer jeg dem til chaufførerne, så de kan sætte dem op på lastbilerne i den rigtige rækkefølge. Jeg skal finde bilerne i løbet af højst en time, så de kan komme hurtigt videre. Det er ikke mit ansvar at sætte bilerne på plads igen, men nogle gange hjælper jeg med det. Men min primære opgave er at hente dem og levere dem. Ja, det vidste jeg. Da jeg startede i april måned sidste år, havde chaufførerne hørt rygter om, at der skulle ansættes en døv. De havde måske nok tænkt, hvorfor skal en døv arbejde her? Hun kan jo ikke høre bilerne. Men jeg kom i gang og var meget hjælpsom. Ude på pladsen er der nogle gule striber, så jeg går aldrig ude midt på vejen. Jeg kan jo ikke høre, hvis der kommer en bil bag mig. Men jeg bruger mit syn meget, og jeg er meget opmærksom på, hvad der sker omkring mig. Som døv er jeg hurtig til at reagere, så det fungerer rigtig fint. Jeg er jo helt normal fysisk. Nogle gange leder mine kolleger længe efter en bil, men jeg elsker alle slags biler, modeller og mærker, og jeg kender dem alle, så jeg er hurtig til at finde dem. Så bliver de imponeret og synes, jeg er hurtig og en rigtig god kollega, der kan hjælpe dem med at finde de biler, de ikke selv kan finde. Så efterhånden er chaufførerne begyndt at acceptere mig og respektere mit arbejde, så det går fint. Vi skriver nogle gange sedler til hinanden eller bruger mobilen. Jeg kan bedst lide at skrive på mobilen. Jeg kan også mundaflæse nogle af mine kolleger. Nogle af dem er nemmere at aflæse, og andre er ikke. Vi bruger også fakter og peger, og det er faktisk nemt. Jeg er begyndt at lære nogle af mine kolleger tegnsprog. Det er helt frivilligt, og det er flot af dem. Jeg griner selvfølgelig ikke af dem, hvis de laver fejl. Jeg kan godt sige meget lidt, og så forstår de godt, hvad jeg mener. Så det er fint. På mobilen er der en diktafonfunktion, som mine kolleger kan tale i. Og så kan jeg læse det på skærmen. Så kan chaufførerne tale ind i telefonen, hvis jeg er i tvivl om, hvad de siger. Så skriver jeg tilbage, og de er virkelig imponeret over, hvor hurtigt jeg kan skrive på mobilen. Så det er jo nemt at kommunikere med den. Men en gang imellem bruger vi også papir og blyant. Jeg har en jobcenterbevilling med et bestemt antal timer om året. Jeg sørger selv for at bestille tolk for 1/2 år ad gangen. Vi har møde 1 fredag i måneden, hvor vi snakker om, hvordan det går. Der bruger jeg tolk. Men ellers har jeg ikke så meget brug for det. Kun hvis vi har sommerfest eller sådan noget. Jeg skriver nogle gange sammen med mine kolleger på mobilen. Men i pausen skal jeg jo også nå at spise, og så har jeg ikke tid til også at kommunikere. Så kigger jeg bare på mobilen.